Grise er søde dyr, venlige dyr. De smager godt. Ja. Heartstopper Bennett af Alice Oseman. Den handler om Charlie og Nick, der går på en all-boys school i England. De kender ikke hinanden, men en dag så ender det med at sidde ved samme bord i et af deres fag. Og dreng møder dreng. Drengen bliver venner. De har ikke så meget til fælles. Charlie, han er meget introvert, stille, musisk type, erklæret homoseksuel. Nick, han er stor og bred og spiller rugby og elsker piger og gang i den. Men så opstår der en form for kemi imellem dem, og de finder ud af det. Hey, vi kan et eller andet sammen. Og de bliver faktisk rigtig gode venner. Charlie, han begynder at få problemer, fordi han kan godt mærke, hvor det her er på vej hen. Og Nick, han er jo ikke hans type. Og han ved jo, at Nick slet ikke er interesseret i sådan en som ham. Men samtidig så kæmper Nick med sig selv, fordi hvad er det lige pludselig, han føler? Hvad er Charlie egentlig taget for en? Det er en meget, meget hjertevarm og gribende og smuk historie om to drenge, der prøver at finde sig selv og finde hinanden også. Fine, enkle illustrationer, der virkelig får pointen igennem i historien også. Man skal være opmærksom på, og har man lånt bind 1 med hjem, er man nødt til at låne bind 2 også. Ellers ærger man sig, når bind 1 slutter. I morgen bliver det bedre. Bind 2. Dronningen af Caroline Stjernfeldt. Det er jo trekantsdramaet, vi alle sammen kender. Christian den 7. Dronningen Caroline Mathilde. Og livlægen Johan Struensee. Johan Struensee og kongen møder hinanden på kongens uddannelsestur igennem Europa, hvor han bliver koblet på som hans livlæge, og et venskab opstår. Da de kommer hjem, bliver Struensee også livlæge for Caroline Mathilde, og de bliver ret glade for hinanden, kan vi godt indrømme. Det her bind er der især fokus på dronningen og på hendes udvikling. For den her meget unge prinsesse, der kommer til Danmark, bliver gift med den her lidt skæve person, Christian den 7., og bliver efterladt meget alene, og hvordan hun langsomt udvikler sig og træder i karakter. Caroline Stjernfeldt har lavet et helt fantastisk research-arbejde på tidsalderen, på alt lige for klædedragter til indretninger til alverdens forskellige ting. Og der er et væld af detaljer. Man kan bare se her, træder man ind og er lige pludselig i hoppets midte til et maskebal. Alle de afsindelige masse små detaljer, hun har fået flettet ind. Det er helt fantastisk. Så hvis man vil læse en velkendt historie med et dansk historisk trekantsdrama, så er det helt klart den her, man skal ty til i år. I hovedet på Sherlock Holmes af Cyril Lyon. Den handler om Sherlock Holmes og hans kollega Dr. Watson. Dr. Watson, han får besøg af en kollega, som er helt forsnøvsen. Han er blevet bedøvet og kan ikke huske, hvad der er sket, og en masse forskellige ting. De kaster sig ud i det eventyr. Sherlock og Watson finder ud af, hvad er der sket. Og de finder ud af, at det er noget med nogle giftstoffer og noget med nogle billetter med kinesiske skrifttegn. Rigtig Sherlock Holmes-historie. Men det, man bliver grebet af, det er illustrationerne, som titlen hentyder til. Så kommer man nemlig ind i hovedet på Sherlock Holmes. Man kan se det allerede, når man åbner bogen, så træder man direkte ind i Sherlock Holmes' hoved. Illustrationerne er det, der i helt fantastisk grad bærer bogen igennem her. Man ser, hvordan han tænker, hvordan han har opbygget det bibliotek i sit hoved. Det er en utrolig velillustreret historie, der virkelig binder det hele sammen. Og er man bange for, at det bliver for kompliceret, jamen så skal man ikke være nervøs. Der er bogstaveligt talt en rød tråd igennem hele bogen. Et af de bedste værker, jeg har set i udkom sidste år overhovedet. Varmt anbefalinger.